Hej YouTube. Det her, det er så PvP-slayer igen. Her har vi min gode ven, Niklas. Ja, han kan godt lide at sige hej. Og jeg er på bandet på serveren. Ja. Åbenbart. Vi kan lige starte med at se, det her det er Big Trust. Det er de store rankstole. Det er min stol. Det er en, der hedder Simbus stol. Og det er ownerens stol. Han hedder Julius. Og det er co-owneren, han hedder Ove Kjeldsen. Og det der, det er head-admin stol. Han hedder Magnus og Oliver. Og ham der, det er Panin. Han er også ops. Okay. Det her, det er så ranks. Jeg ved ikke lige, om I kan se navnene. Det tror jeg lige ikke er svært. Men sådan er det. Regler. Køb ranks. Og jeg er meget god server. Ja, meget god. Selvom Lukas er med. Og det er kæmpe påskeæg. Vi har sådan en konkurrence, hvor man skal lave et flot æg. Og her har jeg kommet til at lave lidt fail med World Edit. Ja, det er så min skyld. Desværre. Og det er min lillebrors hus. Han hedder Nico. Bramskov 2004. Og det her, det er PvP. Og der er en Enderman. Lige fuck ham. Sådan her. Så tæmmer han til ham, ikke? Og Bramskov er meget bange for Enderman. Og så gør jeg lige sådan her. Nej! Det er Bramskov 00. Hvad? Det er en, der hedder Bramskov 00. Altså, det. Sådan der. Kigger over. Ja, det var... Du var mig? Ja, undskyld. Det var lidt af serveren. Ja. Og der var nok endnu over net. Ja. Og ellers er det bare sådan en PvP-verden. Hvor man skal bare dræbe dem. Kill dem. Ja, kill dem. Og så skal jeg lige siges. Og så skal jeg lige reklamere for en, der hedder Niklas. Sådan der. Nej, han må ikke inde. Så lukker han fandme ud. Nå. Det var det, jeg havde for i dag. Hej hej.